der skal fjernes. Og vi sidder faktisk her med Hårstop, som er et sindssygt spændende brand, som faktisk kan gå ind og reducere hårvæksten markant, og vil nogen stoppe den helt. Men du sidder med nogle forskellige her, Annika, og hvad er det for nogle? Jeg har både den til kroppen her, så har vi også den til bikinilinjen, og så har jeg også til ansigt. Annika, hvad er det for nogen, du skal teste? Jeg skal i hvert fald teste den her til ansigtet, specielt på min overlæbe, men også her omkring brynene. Og så glæder jeg mig også til at teste den her på min ben. Det er den fra kroppen. Ja, lige præcis. Ja, jeg skal i hvert fald også teste den her til overlæben. Jeg vil også prøve herude, Annika, på kinderne, for der synes jeg lidt, der er begyndt at komme utrolig mange fine hår. Og så skal jeg også prøve den til kroppen, under armene. Ja, benene. Vi skal også prøve den til bikini, fordi jeg skal altså være klar til sommer, Annika. Det kan jeg lige så godt sige. Men det, der jo også er smart ved dem, det er jo faktisk, at man også kan bruge dem her. For jeg har altså faktisk også lidt hår her på fingrene. Det er jo ganske normalt, men hvis man gerne vil have dem reduceret, eller sætte væksten i bero helt, så det er altså også ret smart på tæerne, Annika. Det kunne man også godt. Jamen du ved, der er også nogle baller eller ryg. Det er selvfølgelig produkter, man skal blive ved med at bruge, for simpelthen at holde hårvæksten nede. Det er ikke sådan, at man bare kan bruge dem i en periode, og så forsvinder hårene forever. Desværre, men jeg synes, det er meget smart det her med, at man ligesom kan holde det nede kun ved brug af de her produkter her.